Hej, mit navn er Marcy. Jeg er virkelig glad for, at du har valgt at give denne optagelse en chance. Jeg ville ønske, at vi i stedet for denne ensidige optagelse bare kunne sætte os ned sammen over en kop kaffe, og at du kunne fortælle mig din historie. Du ved, hvad det er, der har bragt dig til dette sted i livet. Alle har en. For et par måneder siden sad jeg i et fly ved siden af en kvinde, og vi begyndte at snakke, og hun begyndte at fortælle mig, hvor forfærdeligt hendes liv var. Og efterhånden som vi fortsatte samtalen, blev jeg mere og mere bekymret over, hvor ulykkelig hun var. Så jeg spurgte hende, om hun nogensinde havde læst Bibelen. Og ja, hun lod mig straks vide, at hun ikke var interesseret i religion. Jeg overraskede hende, da jeg sagde, virkelig, det gør jeg heller ikke. Religion handler kun om, at mennesket prøver at arbejde sig op til Gud. Bibelens Gud ønsker ikke det, og det gør jeg bestemt heller ikke. Nej, det jeg taler om, er et forhold. Men vent, nu er jeg vist kommet lidt foran mig selv. Jeg må hellere starte fra begyndelsen ved at stille dig et spørgsmål. Har nogen nogensinde taget en bibel og vist dig, hvordan du kan vide med sikkerhed, at du kommer i himlen, når du dør? Hvis ikke, vil jeg meget gerne bruge et par minutter sammen med dig og gøre netop det. Må jeg dog starte med at stille dig et andet spørgsmål? Hvis du døde i nat, og du stod foran Gud, og han spurgte dig, hvorfor skulle jeg lade dig komme ind i himlen? Hvad ville du så svare? Du forstår, der er ikke noget vigtigere at vide, end hvor du skal tilbringe evigheden. Du kan ikke ringe til en ven for at få det svar. Når du først er død, er det for sent at finde ud af det. Så hvis du ikke har noget imod det, vil jeg gerne besvare det altafgørende spørgsmål ved at bruge et hæfte, der hedder Må jeg stille dig et spørgsmål? Det er fra en evangelist ved navn Larry Moyer, som har en tjeneste kaldet Evantel. Jeg har fundet ud af, at det er virkelig nemt at følge, fordi det har 4 enkle pointer, 4 illustrationer og 4 vers fra Bibelen. Han kalder det de gode nyheder og de dårlige nyheder, fordi Bibelen jo både indeholder gode og dårlige nyheder. De dårlige nyheder handler om dig, og de gode nyheder handler om Gud. Og da ingen kan lide dårlige nyheder, starter vi med dem først, og så slutter vi med de gode nyheder. Så dårlige nyheder nummer 1 er, at vi alle er syndere. Bibelen siger dette i Romerbrevet 3:23. Der står, for alle har syndet og mangler herligheden fra Gud. At have syndet betyder, at vi har ramt ved siden af målet. Når vi lyver eller snyder eller stjæler, sladrer, ja, du forstår pointen. Når vi gør dårlige ting, rammer vi ved siden af den perfekte standard, Gud har sat. Lad mig give dig en illustration. Lad os sige, at du og jeg beslutter os for at lave af alle ting en stenkastningskonkurrence. Okay, jeg ved godt, at det ikke er noget, vi piger ville gøre, hvis vi var sammen, men lad os bare gå med det for illustrationens skyld. Så vi finder begge 2 sten, og vi beslutter, at vi vil se, hvem der kan kaste sin sten hele vejen til Nordpolen. Nu kan det godt være, at du kaster længere end mig, men jeg kan garantere, at ingen af os kommer i nærheden af at ramme Nordpolen. Vi vil begge ramme ved siden af målet. På samme måde kan en person synde mindre end en anden, men vi vil alle ramme ved siden af Guds perfekte standard. Nu bliver de dårlige nyheder desværre værre, men hæng ud med mig alligevel. Den dårlige nyhed nummer 2 er, at straffen for synd er døden. Første halvdel af Romerbrevet 6:23 siger, for syndens løn er døden. Nu ved vi alle, hvad lønninger er. Hvis du går på arbejde og arbejder, forventer du at få en lønseddel eller løn for det, du har gjort, ikke? Hvis du ikke gjorde det, er jeg ret sikker på, at du ikke vil komme tilbage. Din løn er jo det, du har fortjent for det arbejde, du har udført. Så Romerbrevet 6:23 siger, at vi fortjener døden for vores synd. Nu, den død, der henvises til her, er ikke fysisk død. Det betyder ikke, at når du synder, vil Gud slå dig ihjel med et lyn. Ellers vil vi alle være døde. Nej. Vi vil alle dø en fysisk død en dag, men derefter vil du enten komme i himlen eller helvede for evigt. Himlen er dette fantastiske sted, som Bibelen beskriver, hvor der ikke længere er lidelse eller synd, og hvor vi er i Guds nærvær for evigt. Helvede derimod er et frygteligt sted med lidelse, hvor indbyggerne for evigt er adskilt fra Gud. Problemet er, at fordi vi alle er syndere, og Gud kræver retfærdighed for synd, er vi ude af stand til at løse vores syndsproblem og komme til Gud på egen hånd.
Men her begynder de gode nyheder. Ser du, eftersom der ikke var nogen måde for os at komme til Gud på, kom Gud til os, og det bringer os til de gode nyheder. God nyhed nummer 1 er, at Kristus døde for dig. Romerbrevet 5-8 siger, men Gud viser sin egen kærlighed til os ved dette. Mens vi endnu var syndere, døde Kristus for os. Lad mig give dig en illustration. Forestil dig, at du ligger på et hospital og er ved at dø af kræft. Hvad nu, hvis det var medicinsk muligt at overføre alle kræftcellerne fra din krop til en andens? Alt du behøver så er en person, der er villig til at dø i dit sted. Hvad nu, hvis jeg så kom til dig og sagde, lad os gøre det, og lægerne overførte alle dine dårlige kræftceller til min krop og alle mine gode celler til din krop? Hvad vil der ske med dig? Jamen, du ville leve. Men hvad vil der ske med mig? Jeg vil dø. Bibelen fortæller os, at Jesus, som er Guds egen søn, valgte at komme til denne jord som et barn født af Jomfru Maria, som var blevet undfanget ved Helligånden. Jesus voksede derefter op ligesom enhver anden dreng, men uden synd. Gud i kødet. Så som voksen i 3 år underviste han folk om Gud og udførte alle slags mirakler, hvor han viste sin magt, alt sammen uden nogensinde at synde. Derefter tillod han sig selv at blive korsfæstet på et kors som det perfekte offer for vores synder. Han fortjente ikke at dø i vores sted, men fordi han elskede os så højt, ønskede han at tage Guds straf for synden på sig selv, så vi kunne blive frelst fra Guds vrede. Og da han er det eneste syndfri menneske nogensinde, var han det eneste perfekte offer, som Gud ville acceptere. Guds retfærdighed blev opfyldt gennem Jesu blod, som blev udgydt for os på korset. Nu vil jeg gerne påpege, at Jesus gjorde dette for os, mens vi stadig var syndere. Nogle mennesker tænker, nå, du ved, jeg skal lige have styr på det, før jeg kommer til Gud. Ingen. Du kan aldrig rydde op nok. Du vil altid komme til kort for Guds perfekte standard og tjene dødens løn for din synd. Derfor døde Jesus for os, mens vi stadig var syndere. Vores eneste håb er i Jesu blod, som blev udgydt for vores synder. Han banede vejen for os. Så du spørger måske, jamen hvordan ved vi, at Jesus virkelig var Gud, hvis han døde? 3 dage efter Jesus døde, opstod han fra de døde og blev set af mange mennesker, før han vendte tilbage til sin fader i himlen, hvilket beviser, at han besejrede døden og synden. Kun Gud kunne opstå fra de døde. Okay, så ligesom de dårlige nyheder blev værre, bliver de gode nyheder endnu bedre. Gode nyhed nummer 2 er, at du kan blive frelst gennem tro. Efeserne 2:8-9 siger, for af nåde er I frelst ved tro, og det er ikke af jer selv. Det er Guds gave, ikke af gerninger, for at ingen skal rose sig. Jeg ved, der er meget i det vers, så lad mig prøve at forklare det lidt for dig. Først og fremmest har ordet nåde 2 del. Det betyder, at du ikke får, hvad du fortjener for din synd. Kan du huske den løn, jeg talte om tidligere? Evig død. I stedet får du noget virkelig fantastisk, frelse, som også kaldes evigt liv. Så igen, verset siger, for at nåde er I frelst ved tro. Hvad er tro? Tro er simpelthen tillid. Du tænker måske, ja, hvad skal du stole på Kristus for? Du skal udelukkende stole på ham for at tilgive dig dine synder og give dig evigt liv. Lad mig give dig en anden illustration. Når du sætter dig ned på en stol, hvordan gør du så det? Støtter du dig selv, mens du sætter dig, for at holde dig oppe, hvis nu stolen ikke er stærk nok til at bære dig? Nej, du sætter dig bare ned og stoler på, at stolen vil holde dig oppe helt uden din egen indsats. På samme måde stoler du på det, Jesus gjorde på korset for at bringe dig til himlen. Nogle mennesker tænker, nå, jeg tror på Gud, så jeg er sikker på, at han vil lade mig komme ind i himlen. Ifølge Bibelen er det bare ikke godt nok. Jesus sagde i Johannes 14:6, jeg er vejen, sandheden og livet. Ingen kommer til faderen uden ved mig. Jeg ved, det lyder intolerant og snæversynet, men du ved helt ærligt, vi får ikke lov til at lave reglerne. Gud gør. Jesus var ikke bare en god mand eller en profet. Han er Guds søn, og den eneste vej til faderen er gennem synden. Ellers er du ansvarlig for at betale for dine egne synder. Lad os nu vende tilbage til verset i Efeserbrevet 2:8-9, hvor der står,
For at noget er I frelst ved tro, og det ikke er jer selv. Det er Guds gave, ikke af gerninger, for at ingen skal rose sig. Mange mennesker tror, at de skal gøre gode gerninger for at komme i himlen, som at være religiøse, gå i kirke, hjælpe de fattige osv. Men det vers siger, at det kun er gennem troen på Jesus, at vi bliver frelst. Så lad mig dele en anden illustration med dig. Vi kender alle pariserhjul. Det største i verden, fandt jeg ud af, er 42 etager højt, og det hedder Singapore Flyer. Lad os nu sige, at du skulle prøve at køre med den. Hvad vil du gøre? Du vil bare stige ind og stole på, at den vil tage dig op og rundt. Men hvad nu, hvis nogen besluttede, nå, det er alt for nemt, jeg vil bruge pariserhjulet, men jeg vil klatre op af strukturen for at komme rundt. Det vil være absurd, og alligevel er det et godt billede på, hvordan nogen ser på frelsen. De siger, jeg ved, at jeg har brug for Kristus for at blive frelst, men jeg er nødt til at føje mine gode gerninger til det arbejde, Jesus gjorde på korset. Der er et stort problem med den idé. Esajas 64:6 siger, at alle vores retfærdige gerninger er som beskidte klude. Okay, nu ved jeg godt, at det her bliver ulækkert, men det er vigtigt at fortælle dig det, så du tydeligt kan forstå, hvad dette vers virkelig siger. Dette vers blev oprindeligt skrevet på hebraisk, og det hebraiske ord for beskidte klude er faktisk det samme ord, der bruges om en kvindes beskidte menstruationsklude. Med andre ord siger Gud i dette vers, at vores allerbedste forsøg på gode gerninger er i virkeligheden som en ulækker, frastødende menstruationsklud. Desuden siger Galaterne 2:16 og 21, at vi ved, at et menneske ikke bliver retfærdiggjort ved at overholde loven, men ved tro på Jesus Kristus. Jeg forkaster ikke Guds nåde, for hvis retfærdighed kunne opnås gennem loven, døde Kristus forgæves. Bibelen siger også, tro på Herren Jesu Kristi navn, og du skal blive frelst. Så enkelt er det. Det er den gratis gave fra Gud, som vi ikke fortjente, men han gav os den alligevel, fordi han elsker os så højt. Hvis du nu fik en gave til din fødselsdag, hvad vil du så gøre med den? Jamen, du ville selvfølgelig åbne den. Men hvad nu, hvis du besluttede, jeg har ikke lyst til at åbne den i dag? Jeg lægger den bare ind i mit skab og åbner den en anden dag. Indtil du faktisk åbner gaven, er den ikke rigtig din. Den har absolut ingen værdi for dig, når den ligger i dit skab. På samme måde er Guds gave om frelse gennem Jesus Kristus tilgængelig for alle, men medmindre du personligt træffer beslutningen om at stole på Jesu blod, som blev udgydt for dine syndere, har gaven ingen værdi for dig. Så jeg vil gerne stille dig et meget vigtigt spørgsmål. Er der noget, der forhindrer dig i at stole på Kristus lige nu? Tænk dig godt om. Er der noget, der forhindrer dig i at stole på Kristus lige nu? For der er intet vigtigere end dit behov for at stole på Kristus. Hvis ikke, vil du så fortælle Gud lige nu, at du stoler på Jesus Kristus som din frelser? Hvis du vil, så hvorfor så ikke bede uanset hvor du er? En bøn kan ikke frelse dig mere end at gå i kirke eller gøre andre gode gerninger kan. Det er ikke ordene. Du forstår, det handler om, hvad der er i dit hjerte, og du fortæller bare Gud om det gennem bøn. Hvis du har lyst, kan du gentage efter mig. Kære Gud, jeg ved, at jeg er en synder. Jeg ved, at min synd fortjener at blive straffet. Jeg tror fuldt og fast på, at Jesus Kristus døde for mig og opstod fra graven 3 dage senere, som det er skrevet. Jeg stoler alene på Jesus Kristus som min frelser. Tak for den tilgivelse og det evige liv, jeg nu har. I Jesu navn. Amen. Hvis du bad den bøn som et sandt udtryk for dit hjerte, så behøver du aldrig igen at spekulere på, om du kommer i himlen eller ej. Ligesom røven, der døde på korset ved siden af Jesus, udtrykte sin tro på Jesus, mens han døde, og Jesus svarede med, i dag skal du være med mig i paradis. Så kan du også vide, at i det øjeblik du dør, vil du være sammen med Jesus i paradis. Hvis du har lyttet til denne optagelse og for første gang har sat din lid til Kristus, vil jeg virkelig gerne høre om det. På den måde kan jeg glæde mig sammen med englene, som Bibelen siger lige nu, glæder sig i himlen over din frelse. Jeg vil også gerne sikre mig, at du har det, du behøver for at begynde at vokse i dit nye forhold til Jesus Kristus.
Tag venligst et øjeblik til at sende mig en besked via kontaktformularen. Hvis du har lyttet og stadig har spørgsmål, så lad mig det endelig vide. På den måde så kan vi måske indlede en dialog, som måske kan hjælpe dig med at finde de svar, du søger. Uanset hvad, tak fordi du tog dig tid ud af din dag til at lytte og overveje det, jeg har sagt. Må Gud velsigne dig.